Vi tager og går en tur ned til stranden. Vi er sådan midtvejs på Centrallagunen her ved fitnesscenteret, vi skal op i bagefter. Men ellers så er vi sådan set midt på. Ja, vi går vel. Jeg tager ikke den. Skal du ikke også lige have en dukke? Godt tænkt mig. Men nu er jeg ikke badebukser med. Nå. Stadig. Får vi hvad der skal være her? Der? Ja. Er det sådan en springvand eller noget? Prøv. Så er der sgu kun en dag tilbage, så skal vi til at vende næsen hjem af. Ja, desværre. Til kolde Danmark. Ja, jeg kunne fandme også godt bruge noget mere tid hernede. Det må jeg indrømme. Det er sådan et relaxing sted, man bare lige kan slå sig ned åbenbart. Der kommer pudder og madrasse, sikkert. Ja, må det ikke? Det ligner det plejer. De der trekanter, ikke? Ja. Og hele det der område derovre, det er det, der bliver til sådan et gardenområde. Hele det stykke der. Det er et langt stykke der. Der var en tegning oppe i receptionen over, hvordan det bliver. Okay. Hvor? Men det er fordi, de er ved at sætte stakit op rundt om der, hvor de går og arbejder, ikke? Men de er godt nok lang tid om det, når de skal støvsuge poolen, ikke? Det tager deres tid. Lige bag. Prøv at se, man kan slet ikke se, at det er en pool med vandet der. Vel, man tror, man går direkte ud i havet. Ja. Er der tosset, mand. Det ser altså godt ud, ikke? Hopper du lige? Hva? Hop lige i, bølle. Let us see. Hvad? Hvad er der? Nå, ved du hvad, den pool, den går direkte ud sammen med, ligesom med havet faktisk.